Vi skal ikke sidde, vi skal gøre mange andre ting, vi skal bare gå nu. Vi skal ikke sidde på de her pladser, vi skal bare høre musik. Jeg vil ikke høre det. Hvor er det? Så jeg har et helt specielt forhold til det her sted, og så er der altså bare ikke noget bedre end at komme hjem og spille det. Er I alle sammen fra Valby? Der er i hvert fald mange af jer, der er super fedt. Jamen så kunne jeg godt tænke mig at lave et lille forsøg, fordi jeg har sagt, som når jeg kommer til Aalborg. Kom her. Når du kommer i midten, gratis tips, gratis mad, gratis badge. Nej, mor, hvad så kigge på det der? Så, men alt det på kommer sagt, nej, mor, nej. For mig. Nej, mor. Bare her. Se. Lad mig så høre. Nå, det troede jeg. Det er endelig væk. Jeg vil godt få en Fanta. Og hvor Akila er, så kan man også købe Fanta. Er det slik, du kommer for at tage? Der er chokolade til sidst. Nej, det der, det er lakridsboks. Tak. Prøv også bare at komme op for den begge. Ja. Tak. Mor, kom ud til. Mor, nu er det dig. Jeg vil ikke prøve. Mor, jo. Jeg kan ikke. Mor, ja. Mor, du skal også prøve. Jeg holder kameraet.
Jeg holder kameraet. Jeg kan ikke finde ud af det. Jo, må bare prøve. Mor, alle prøver. Mor, jo, du skal også prøve. Nej, vi skal ind og se Abdillah. Tak. Tak. Tak skal du have. Man skal bare holde sig væk fra prøv at filme det der cykler over. Det er ordentligt sjovt. Mor, det er rigtig godt. Hvor kysser han dig? Kom sådan her. Mamma, jeg fandt, kan du røre af dem. Han er ledet efter Abdillah. Abdillah, han ligger derovre. Hey, der! kriminalitetsforebyggende og i det hele taget tryghedsskabende arbejde i kommunen. Men i Københavns Rådhus, der ved vi jo altså ikke af. Og derfor så bliver vi nødt til at have et meget tæt samarbejde i de lokale bydele. Fordi København er forskelligt fra bydel til bydel. Her i Ribe har vi gennem et samarbejde med SSP, lokal politi, som blandt andet er også begyndt at gå mere på gaderne. Også foreninger som for eksempel Natteravnene, som jeg selv sidder i bestyrelsen af i 5 år, er et vigtigt element i denne her sammenhæng. Vi har haft forskellige programmer. Blandt andet har vi noget, som hedder et plus 18-program, som kører under den, som handler om, når de unge mennesker bliver 18, og princippet skulle være voksne, så har man som regel ikke noget at henvende sig til, udover og måske for netop i kriminalitet eller gå ind i en bande for at få det fællesskab, man har haft i klubberne. Derfor er det vigtigt, at vi faktisk har en kontrol. Men jeg var klubberne her. Han er helt dernede. Det kunne være i skraldespanden. I skraldespanden. Det er sindssygt. Han kunne ikke lige at blive fået noget af det der for sig. Jamen det er da også bare ligesom klovne, man går rundt og driller andre mennesker. Det er ikke engang sjovt. Det er irriterende. Aldrig se, der går rundt for dem. Du må ikke sætte på butikker, vel? Jeg vil ikke gå en mærke. Hun er ordentligt grim. Og det er ham, jeg gerne vil se, jo. Mor, du kan smage honning, men sådan nogle små rugbrød. Mor, prøv at se, om man kan lære nu. Ved I, hvilken der er dronningpigen? Det gør vi, ja. Det er den der. Nej, det er det ikke. Nej, Hun er længere end de andre, så har hun en hvid prik på hovedet, men går og gemmer sig lidt. på hovedet? Ja. Kun én dronning herinde. Der er kun én dronning, ja. Fordi der må kun være én dronning i bistedet. Hvis der havde været 2, så havde den ene dronning stukket af med halvdelen af familien og startet en ny familie.
dronning på gymnasierne. Hvor er dronningen?